Jeg har fået til opgave at udføre tretrinsreglen på funktionen f af x lig med kvadratrod x. Og det første jeg vil gøre, det er at finde funktionstilvæksten, og funktionstilvæksten har symbolet delta y. Og jeg har bare lige skrevet den sådan generelle formel for udregningen af delta y op her. Og mit x, det var jo f eller kvadratrod x, og derfor har jeg sat kvadratrod x ind på x's plads hernede i denne her linje, og det er egentlig bare det, jeg har gjort her. Det er ret simpelt. Det næste, jeg skal gøre, det er at finde differenskvotienten, og det er egentlig ret nemt nu, hvor jeg har min delta y. Men for at slippe af med de her kvadratrødder, så bruger jeg en tredje kvadratsætning, som hedder a minus b gange a plus b lige med a minus b'an. Og jeg har så puttet dem op her, mit a-led og mit b-led, med henholdsvis minus og plus, og et gangetegn imellem, og det munder jo så ud i mit a-led i anden minus mit b-led i anden. Og nu kan vi faktisk fjerne vores kvadratrodstegn, fordi at når man har kvadratrod og i anden over det samme led, så går de to ud med hinanden. Det er ligesom hinandens omvendte funktion, det er ligesom sådan plus og minus. Og det er sådan det, jeg har skrevet hernede. Der har jeg nemlig bare skrevet x0 plus h minus x0 uden kvadratrodstegnet. Så der har vi ligesom fået fjernet dem, hvilket jo også var vores mission, vi ligesom at bruge den her kvadratsætning. Så det lykkedes. Udover det, så kan vi i denne her brøk se, at x0, der står plus x0 og minus x0, hvilket jo går ud med hinanden, hvilket man kan se, ved jeg også har streget dem over. Og derfor ender der faktisk med at stå h i tælleren som det eneste. Og nævneren kan vi egentlig ikke gøre så meget ved, fordi vi kan ikke forkorte den rigtig yderligere før lige om lidt. Og nu skal vi så dividere, eller fjerne h, og det gør vi ved at dividere med h, eller forkorte brøken med h, kan man også kalde det, og det er jo, hvor man dividerer med h i både tæller og nævner. Og det er egentlig det, jeg har gjort her. H divideret med h giver 1, og h gange parentes kvadratrod x0 plus h plus kvadratrod x0 parentes slut divideret med h, det giver bare det her, fordi h'erne går ud med hinanden. Og det er altså det her, vi munder ud med som det sidste trin i det andet trin. Og det er også det, vi går videre med til tredje trin. Og i tredje trin, der skal vi finde ud af, hvordan den her kommer til at ændre sig, når h går imod 0. Altså når h konstant bliver mindre. Og her har vi jo h. Og hvis man forestiller sig, at h nu er 0, det vil sige, at der står 0 her i stedet for h, skal vi faktisk fjerne det, og der kommer så til at stå 1 divideret med 2 kvadratrod x, fordi vi har 2 kvadratrod x tilbage. Og så selvfølgelig 1-tallet. Så konklusionen er, at når vi har funktionen f af x lig med kvadratrod x, så er f mærke af x lig med 1 divideret med 2 kvadratrod x.